Nu vil jeg lige prøve at vise dig, hvordan du nemt laver nogle flotte, flotte armbånd, hvor man har brugt alle de her glider eller skyder, som man nu kan bruge til lynlås i metermål. Der er to muligheder. Man kan enten tage noget sort elastik, eller hvid jo, selvfølgelig for den sags skyld, eller man kan tage noget lædersnøre. Det er to forskellige ting, men princippet er jo fuldstændig det samme. Jeg prøver her at vise det på elastiksnøren. Det jeg så gør, at jeg sætter snoren ind og kører den op igen her i den anden side. Jeg klipper den ikke helt af der, så kan jeg jo altid bestemme længden på armbåndet. Nu er det jo så bare at vælge, hvad farve man vil lave. Men ind i den ene side og ud i den anden side. Og du kan jo lige skubbe dem her. Og så er det jo bare vigtigt, at de vender på samme måde på snoren. Du kan prøve at se her, har jeg lavet en bare i rød og hvid. Her har jeg godt nok brugt sort elastik, men du kan selvfølgelig også bruge hvid elastik, hvis det er det, du hellere vil. Og den har jeg bare samlet ved at binde en knude. Det er jo super nemt. Man kan også lave det med en lædersnøre, og så bruge en lås. Jeg vil lige prøve at vise dig, hvordan du sætter den her slags lås på. Når du bruger lædersnor, er du nødt til at have en lås på. Så det jeg gør her, er, at jeg bukker lædersnoren dobbelt. Og så lægger jeg den ind i den ene side af låsen her. Så lægger jeg den dobbelt ind i låsen, og så bruger jeg min tang her og klemmer den ved. Og så sætter jeg jo selvfølgelig alle skyderne på, og når jeg så kommer til den anden ende, så gør jeg lige sådan i den her side. Og når jeg så har gjort det, så har jeg jo en smart lås som den her. Den fylder selvfølgelig lidt mere end at lukke med elastik, og elastikken kan jeg jo også give sig. Så det er lige hvad humør du er til. Men rigtig god fornøjelse med at lave disse flotte armbånd.